En onsdag, hvor Bet24 er helt oppe på dupperne hensyn til livestream. Det er nemlig i dag, det skal afgøres, hvilke hold, der skal videre i årets Europa League, og der venter altså et par rigtig spændende kampe, selvom både FC København og OB altså er ude. Klokken 7, der er der tyrkisk-engelsk dyst, når Besiktas hjemme i Tyrkiet, ja, de får altså besøg af Stoke. Englænderne, de kommer med stor tro på tingene efter den flotte sejr over Tottenham i søndags på 2-1. Samme tid, men i Frankrig, der skal hovedstadens stærkeste hold, nemlig Paris Saint-Germain, se, om de kan hive de 3 point. Det bliver dog ikke nemt, når det er spanske Athletic Bilbao, der gæster. Og i Italien er der også et lækkert opgør. Lazio, de er fornuftigt kørende i ligaen, men det kræver altså også 3 point, hvis de skal videre fra den her gruppe. Men det er altså førhold for Sporting Lissabon, der kigger forbi, så også en rigtig svær kamp for italienerne. Og kl. 21.05, ja, der kan du så se, om OB kan overraske fynboerne. De skal et smut til London for at møde Fulham. Et hold, der altså skal bruge 3 point for at være helt sikker på deltagelse i turneringen efter nytår. Så en dag med masser af fodbold klokken 7, altså 3 kampe, og klokken lidt over 9, der skal Henrik Clausens drenge så i aktion i det engelske. Du kan streame alt det her, hvis blot du får logget ind på din Bet24-konto.